I en pakke på Rigsarkivet ligger der en anonym anmeldelse. Den er dateret den 16. august 1943, og den er sendt til politiet på Politigården i København. Her i angives en række personer for at udøve sabotage mod tyskerne. Det hedder noget ubehjælpsomt i anmeldelsen. Følgende var sammen med Søndergaard om sabotage. Munk fra Stjerneradio, en der hedder Bob, og Max, der kommer i forretningen i Istedgade. Og en der hedder Albert, muligvis Petersen, og en der hedder Bertel. De var med i Valby og i Colosseum. Politiet var udmærket klar over, hvem og hvad der var tale om. Radioforretningen i Stjerneradio i Istedgade 31 havde nemlig været i politiets søgelys meget længe. Bestyreren Josef Søndergaard havde siden efteråret 1942 udsendt den BBC's danske udsendelse i radioen ud over Istedgade fra højtaleren over døren. Og de havde chikaneret og drillet de tyske soldater, når de marcherede forbi på Istedgade. Politiet havde været forbi flere gange og henstillet til, at de holdt op med det, men altså uden held. Hvad politiet ikke vidste, var, at de i baglokalet på Stjerneradio siden nytåret 1942-43 havde fremstillet illegale blade, og fra maj måned 1943 så begyndte de at udøve sabotage mod tyskerne. Og især mod danske fabrikker, som arbejdede for tyskerne. De første sabotager var ikke særlig vellykkede, men hen over sommeren 1943, så blev de bedre til at lave og placere bomber, så det blev mere effektivt. Den anonyme anmelder havde god indsigt i gruppen. Josef Søndergaard med det illegale navn Tom, han var gruppens leder. Og sammen med ejeren af Stjerneradio, Carl Munk, Bob Jarseth og Max Bæklund og en lille kreds af andre ligesindede, så udøvede de omkring 30 sabotager hen over sommeren 1943. Og to af dem havde kendt den anonyme anmelder altså til. Det var Simi i Valby, en lille kemisk fabrik, der blev sprængt den 19. juni 1943, og så var det biografen Colosseum på Jagtvej, som blev sprængt den 21. juli. Og grunden til, at man sprængte biografen, det var, at den viste film for tyske soldater. Begge sabotager var effektive og forårsagede meget store skader. Politiet arbejdede ihærdigt på at finde gerningsmændene, men det lykkedes altså ikke. Ikke før, at de fik et tip. Og arresterede Søndergaard i hans hjem. Og gennem den tykke politisag, som ligger på Rigsarkivet, der kan man altså følge politiets efterforskning ret nøje. Tom måtte indrømme, at han havde deltaget i en række sabotager, men han fik sig selv fremstillet som en almindeligt menig medlem, som ikke havde kendskab eller havde beslutningskompetence på nogen måde. Sagen nåede aldrig til retten, for allerede en uge efter han var blevet arresteret, blev han befriet fra Vesterfængsel af to af sine gruppekammerater. Bob og Evald mødte op en eftermiddag for at afhente fangen Søndergaard. De præsenterede sig som kriminalbetjente og fremviste politiskilte. Godt nok falske politiskilte, men det kunne ikke ses. Og mirakuløst nok fik de fangen Søndergaard med sig uden nogen problemer. Og først om aftenen blev fængslet klar over, at de havde været udsat for en befrielsesaktion, da han ikke vendte tilbage fra afhøringen. Nu var de så eftersøgte, at de måtte gå under jorden, men de fortsatte altså med deres sabotagehandlinger, men nu under navnet Holger Danske. Og hen over den næste måneds tid, altså august måned, så forøgede de en række små og større sabotager. Den største, den var mod udstillingsbygningen Forum den 24. august 1943. Forum var blevet beslaglagt af tyskerne, og der skulle nu indkvarteres 1500 tyske soldater i udstillingsbygningen, og det ville gruppen forhindre. Så ved middagstid, ved højlysdag, trængte de ind i bygningen, holdt personalet op og anbragte en 28 kilo stor bombe midt i udstillingshallen. Ved eksplosionen så blev tag og mure blæst ud, og tilbage stod kun et stålskelet, som måtte rives ned efter krigen.
Men ved eksplosionen, så blev Tom Søndergaard også såret. Han nåede ikke at komme ud i tide og blev faktisk temmelig alvorligt såret. Og nu var der ikke andet at gøre, at nu måtte gruppen til Sverige. Nu var de simpelthen så stærkt eftersøgte, at de ikke kunne være i København længere. Men andre tog over, og andre tog navnet Holger Danske og videreførte gruppens arbejde og helt frem til befrielsen. Og ved befrielsen, der var Holger Danske den største sabotageorganisation i Danmark overhovedet med ca. 450 mand. Det er sådan nogle pakker, som ligger i Rigsarkivet, der gør, at vi kan komme helt tæt på sabotørerne, på modstandsfolkene og deres illegale arbejde, selv med 75 års afstand.